Jo alle sammen, mit navn er Hammer, og jeg er en ganske almindelig videoblogger. Kom nu, så skal jeg vise jer, hvad jeg egentlig videoblogger om. De ting, jeg blogger omkring, det kan være mange forskellige ting. Det kan være lige noget fra, jeg filosoferer over nogle meninger, jeg har, jeg gerne vil dele med jer ud. Det kan også godt være noget, som jeg synes, I burde tjekke ud. Det kan også godt være noget enkelt noget, for eksempel, som, hvordan ser det her ud? Ser det godt ud, det her? Ellers så kan det være, at den hest, den ser virkelig underlig på mig. Det gjorde den i hvert fald lige før, den så underlig på mig. Men i hvert fald, det kan være sådan noget enkelt. Og grunden til, at jeg gør det her, det er jo fordi, at jeg har lyst til at dele mine erfaringer og mine synspunkter ud med jer. Og jeg kommer sådan lykke der. Men i hvert fald, det kan være enkelt, så enkelt. Og det, jeg synes, der er interessant og en form for hobby for mig. Det, jeg får ud af det, det er nok mere, at jeg har vil gerne vil vise mit fremtidige jeg, hvordan mine meninger og hvordan for nogle erfaringer, jeg har haft før i tiden, og vise dem til mit fremtidige jeg, og så se på, hvordan det har været nu. Og det synes jeg er meget interessant. En anden ting, jeg har også videoblogger omkring i mere detaljer, det er, hvordan at være studerende. Og der synes jeg, det er spændende at vise jer mine erfaringer og mine holdninger til, hvordan det er at være studerende, og hvad for nogle tips og tricks, jeg har til jer derude, på hvordan man kan spare penge på mad, og hvordan man kan finde en etværelseslejlighed, eller er der nogle andre tips og tricks til, hvad for nogle aktiviteter, man kan lave som studerende. Og i hvert fald, det synes jeg også spændende at vise jer, og så kan I måske komme med jeres erfaringer omkring, hvordan det er at være studerende, eller hvad for nogle holdninger, jeg har til det. Men det ser vist ud til at regne nu, så jeg tror, jeg lige er tegnet for i hvert fald. En af de grunde til, at jeg videoblogger, det var for at have det sjovt. Og det gør jeg ved at sige mine meninger, mine holdninger og mine erfaringer, og dele mine synspunkter med jer. Og så kan I komme med jeres meninger og holdninger og synspunkter ud til folket. Og det synes jeg er spændende, fordi at vi er jo forskellige alle sammen, og mine holdninger, det er jo kun én synspunkt, og det er jo kun ét måde at se tingene på. Så jeg derfor vil også gerne have, at I laver en videoblog, hvor I kan komme med jeres holdninger og synspunkter og meninger omkring for de forskellige ting. Og det er det, jeg synes, der er spændende i hvert fald. En anden grund til, at jeg også videoblogger, det er jo for at, ligesom at give et shout-out til folk på den måde set, at jeg gerne vil have, at I bliver mere hørt omkring jeres mening. Og selvfølgelig så alle holdninger subjektive, altså der kan godt være nogle holdninger, der er bedre end andre, men i bund og grund, så er det jo bare ren og skær holdning, man kommer med, og det kan alle sammen argumentere i tusind år omkring. Men det, jeg synes, der er spændende, det er netop fordi, at man kan se tingene fra forskellige synspunkter af, og det er det, jeg gerne vil ligesom fremhæve ved de her emner, jeg kommer frem med. Og det er de grunde til, at jeg videoblogger. Og så opdager man lige, at der er tre biler, men der er røde, der sidder ved siden af hinanden. Det ser man ikke hver dag. Og så er vi tilbage igen. Det, jeg synes omkring videoblogging og blogging generelt, det er, at den har en stor adspredelse og en stor målgruppe. Både børn, unge, gamle, voksne, alle sammen kan lave en videoblog, og det bør ikke være omkring et specielt emne. Det kan også godt være, at man bare skal udenfor og så ligesom vise det, man har lyst til, eller snakke omkring det, man har lyst til. Og man kan også gøre det med specifikt. Altså man kan også lave en videoblog omkring mobning, noget omkring sex. Det kan også have noget omkring, hvordan spil det fungerer. Sine idéer, sine tanker og sine interesser. Og det er egentlig fordelene ved videoblogs. Den er så unik fra person til person. Og det gode ved det er netop, at man kan komme med sine interesser ud til folket, hvis man har lyst til det selvfølgelig. Og måske en af ulemperne, det er, at nogle folk, de ikke vil have, at det bliver optaget, og måske nogle kameraskyer og sådan noget der, og det er måske en ulempe ved det. Og ja, og man måske kommer til at vise sig selv lidt for meget fremad, hvis man gerne vil have lidt privatliv, og man kommer måske til at føle sig lidt celebrity-agtig, men det skal man slet ikke gøre efter min mening. Altså lige nu så har jeg lavet en del videoblogs, og der er nogle få personer, som har kendt mig, og jeg føler mig slet ikke som en eller anden celebrity. Altså jeg har bare lyst til at lave videoblogs, fordi jeg har lyst til at dele min interesse ud med folket. Og jeg er næsten 100% sikker på, at der er mindst én ekstra person, eller en anden person, som er lige så meget interesseret i det emne, som du er. Og det er også derfor, jeg synes, I burde lave en videoblog i hvert fald. Og det er også det, jeg håber på, at mine videoblogs, det kan inspirere til at lave i hvert fald en selv. Og igen, der er mange, der laver videoblogs for underholdningens skyld. Der er også nogen, der laver videoblogs for at få flere seere. Og, men efter min mening, så synes jeg, at man burde lave en videoblog, fordi at man synes, det er interessant og fordi det er sjovt. Man kan sagtens lave en videoblog på Facebook, altså det er der mange, der har gjort. Der er også nogen, der laver videoblogs på YouTube. Det er der også mange, der har gjort. Og man kan også være en dansker, hvor man også laver en engelsk videoblog. Det kan man sagtens gøre. Og det bestemmer man fuldstændig selv. Og
Det er i hvert fald det, jeg mener omkring videoblogging. Og det var så det for den her gang. Jeg håber, I kunne lide den her video. Jeg håber, I blev inspireret og informeret omkring, hvad videoblogging er. Ellers så håber jeg i hvert fald, I får en rigtig god dag. Og vi ses til mine andre videoer. Peace!